Spider-Man Homecoming. Haha, du fanger mig aldrig, Spider-Man. Vær ikke så sikker. Måske gør jeg. Nej, den her har jeg. Det er ikke slut, Spider-Man. Tro om igen, kyllingærerne. Spider-Man Homecoming Vulture Attack Playset. Spider-Man Homecoming. Jeg har stadig ikke vendet mig til at hænge om mit. Med bevægelsesaktiveret lyd. Techsuit Spider-Man. Tid til spænding på jorden. Planeten redder jo ikke sig selv. Techsuit Spider-Man. Lad os komme i gang.